Jeg oplever mine Fabrice-smerter i mine hænder, i mine fødder. Jeg oplever det i min mave. Og som enorm træthed. Og man kan ikke noget. Altså, jeg kan ingenting. Jeg kan ikke tage mit tøj af, og jeg kan ikke tage mit tøj på, og jeg kan ikke handle, og ingenting. Jeg kan bare ligge og vente på, at de forsvinder. Men så er der ligesom også den anden side for mig, som er den mere mentale side, tror jeg. Det med overhovedet at have en kronisk sygdom. Når mine Fabrice-smerter kommer i mine hænder og i mine fødder, så er det som at putte dele af din krop ind i en åben ild med sådan glasskårseksplosioner, og så bare lade dem blive der. Jamen, hvad er det, der udløser det? Det kan være alt, og det kan være ingenting. Det kan være vinden, der blæser udenfor på en cykeltur, og det kan være en varm sommerdag, det kan være en kold vinterdag, det kan være, når jeg har ligget og sovet i 8 timer, og så kan jeg vågne med det af ingen grund. Så mærker jeg det også ved at have mange mavesmerter, fordøjelsesproblemer. De viser sig som enorme kramper og knugende fornemmelser og forstoppelse eller det modsatte. Fabritrætheden er sådan en kæmpe mur at træde ind i. Fabritrætheden er en enorm for mig svimmelhed. Det er pletter for øjnene. Det er, jeg har ingen kraft, og pludselig er mine muskler nærmest til at løfte mig selv eller de genstande, jeg sidder med. Fabri er også den helt anden verden eller side, som er den mentale accept. Det er al den energi, jeg bruger i mit hoved på bare at tænke eller prøve at planlægge min dag, hvordan undgår jeg Fabrice-situationer eller komme i noget, som vil trække det eller udløse det. Så der, det kan være et overarbejde, man er på. Inde i vores celler er der ligesom en overophobning af noget fedt, som ikke kan komme sig af med. Og det sætter sig ligesom på alle organerne. Ja, som ikke kan nedbrydes. Det er jo den enzym, som vi mangler, ja, som gør, at de her fedtstoffer ikke kan nedbrydes. Og så har det jo så bare de her bivirkninger, altså af forskellige art, ikke? At man kan have de klassiske Fabrice-smerter, eller man kan være blevet nyresyg, eller hjertesyg, eller have maveproblemer, og hovedpine og træthed, og hvad der ellers kan følge med af ting og sager.